Når vi har vores indtagninger, der peger mod venstre og mod højre fra retsiden, så har vi også nogle gange brug for at skulle kunne strikke dem for vrangsiden. Og nu vil jeg lige vise, hvordan du strikker de her indtagninger her. Men først så vil jeg lige tegne for dig på papir. Vi har her vores mærkemasker i midten, og vi har i det her tilfælde her, der har vi to mærkemasker i midten. Og fra retsiden af, der strikker vi herhen til to masker før mærkemaskerne. Og så strikker vi LLS, altså den, der også hedder slip, slip knit. Og efter mærkemaskerne, der strikker vi to ret sammen. Når vi så kommer den anden vej fra vrangsiden, så strikker vi to vrang sammen. Og når vi kommer forbi vores mærkemasker her, så strikker vi to drejet vrang sammen. Og så ligger indtagningerne ens. Og nu vil jeg lige vise dig, hvordan. Sådan der. Så er jeg her. Og så ser jeg bare først to rang sammen. For det var jo den første, og det er den, der peger mod højre for retsiden. For rangsiden kan du ikke se nogen forskel. Så hvis det er rangsiden, der skal vende ud af, er det dybest set ligegyldigt. Sådan der. Mine to mærkemasker. Og nu kommer den svære. Det er jo to drejet rang sammen. Og for at strikke drejet vrang, så skal du ind her i bagerste maskeled. Og måske kender du allerede drejet vrang, hvor du bare stikker ind her bag i og strikker vrang. Men nu er det jo to drejet vrang sammen. Så nu skal du ind i to masker her bag i. Sådan der. Jup. Se, jeg er inde her i begge masker her bagfra. Og så strikker jeg den bare. Vrang. Og den er altså lidt svær, fordi det hele bliver sådan lidt stramt. Så man skal altså have vrangen med igennem her. Men bare som om, altså, du kender din vrangmaske. Sådan der. Og så strikker jeg lige mine to kantmasker her. Og så har du dem her. Så ligger de her. Og du kan se, den første, vi strikkede her, to vrang sammen, den ligger her. Og herover der ligger to drejet vrang sammen.